Velkommen til den kort vejledning om brug og redigering af bluescreen. Når man arbejder med bluescreen, er det meget vigtigt, at man har et ensbelyst lærred, som man optager på. Derfor er selve lyssætning og et omfattende arbejde for at få det bedste resultat. Når man arbejder med bluescreen, er skygger et stort problem. Derfor handler det om at få placeret lyset, sådan så at du enten kan dække skyggerne med det objekt eller den person, som du optager, eller på anden vis slippe af med skyggerne på skærmen. Her foregår det egentlig forholdsvis simpelt. Det vigtigste herinde, det er, at man får lagt sin videospor rigtigt. Som vi kan se, har vi 2 videospor, der ligger oven på hinanden hernede i bunden. Og det øverste af videosporene, det er så vores bluescreen optagelse, som vi har herover. Og vores andet af videosporene er så bare et blankt bord, som vi så søger at lægge den her optagelse ind på, hvor vi gerne vil benytte hovedet kun. Og for at gøre det, så skal vi have fjernet alt den blå farve, der er rundt om personen her. Og det gør vi ved hjælp af en effekt, som vi finder inde i under key, hvor at vi bruger chroma key, som er en speciel effekt, der gør, at man så kan fjerne den blå farve. Og vi prøver at gå ind i effekteditoren for den her effekt. Der er helt heroppe i toppen, der har man en lille farve, som vi så simpelthen bare ved at venstreklikke på og trække ind på vores bluescreen optagelser, så kan få erstattet og få den helt præcise farve, i stedet for den tager som sin default. Nu har vi så fået den rigtige farve, som vi ønskede, og hvis optagelsen den er blevet foretaget korrekt, så skulle alt det blå gerne have en nogenlunde ens farve, og man skulle gerne være fri for skygger. Når vi så har gjort det, og har lagt vores videospor rigtigt med vores spor, vores baggrund, som vi gerne vil have vores bluescreen optagelse ind på, og vores bluescreen optagelse øverst med vores effekt ind på, så skulle det gerne komme til at se sådan her ud, som vi har herovre til højre. Der er forskellige ting, vi kan gøre for at få det til at se bedre ud med den her optagelse. For det første, så skal vi jo ikke bruge det hele af personen. Vi er faktisk kun interesseret i hovedet. Så går vi ind i vores effekteditor igen og ned i den, der hedder crop. Og der er vi så i stand til at ved de her forskellige top, bund og left og right og simpelthen beskære billedet rimelig præcist, sådan så vi kun får det, vi skal bruge. Det vil sige, vi får også fjernet alt det, der måske ikke var helt ensfarvet på bluescreen optagelsen, som var herover, fordi at det bare bliver skåret væk. Så vi prøver at skære lidt ind her, og vi var kun interesseret i hovedet, så vi skærer op til halsen, og så skærer vi faktisk også ned heroppe fra, så vi får hele hovedet med. En anden funktion, det er positionen af billedet, og det smarteste vi har fundet ud af, og det nemmeste, det er simpelthen bare at rykke med den lille prik, som er inde på billedet. Så kan du nemmest placere, hvor du har lyst. Men ellers så er der også en funktion herover, hvor du kan trække og flytte vandret og lodret. Samtidig så er vi også interesseret i måske at få lavet vores hoved større eller mindre, sådan så det passer bedre til den baggrund, som vi vil sætte det ind på. Det gør vi inde i scaling over i effekteditoren. Der er det ret vigtigt at huske at klikke på fixed aspects, sådan så at højden og bredden af hovedet, de følger hinanden, og så vi ikke får et aflangt eller et meget bredt hoved, medmindre det selvfølgelig er det, man søger. Men der kan vi gøre hovedet større eller mindre, alt efter hvad vi ønsker. Så vi synes, det der det er meget passende.
Men som I muligvis kan se, så er der lidt rundt om kanterne på det her hoved. Der har den haft lidt svært ved at fjerne den blå farve. Så det skal vi prøve at have fjernet. Og det gør vi så ved heroppe i vores key, eller øverst. Der har vi forskellige hue, saturation og illumination. Og så har vi gain og soft, som er de vigtige her, efter vores erfaring. At de kan hjælpe med at få fjernet noget af det blå. Så hvis jeg kører den ned, så får jeg faktisk mere blå rundt om ham. Og hvis jeg kører den længere op, så begynder jeg stille og roligt at kan fjerne den blå farve rundt om hans hoved. Man skal passe på, og man skal blive ved med at holde øje med selve ansigtskuløren og især øjnene. Der kan du meget hurtigt se på, om du får fjernet for meget, eller hovedformen den begynder at ændre sig, og der mangler lige pludselig en del af hovedet. Men det er et meget pillearbejde på den her måde, og det er simpelthen bare at prøve sig frem for at se, hvad der giver den bedste effekt. Det her var et meget hurtigt overblik over, hvordan man rent faktisk bruger sine bluescreen optagelser inde i Avid redigeringsprogrammet. Og nu kan vi prøve at se, hvordan vores færdige produkt det er blevet. Herovre. Og vi skal selvfølgelig lige have renderet effekten først. Det er åbenlyst vigtigt. Men lige så snart det er gjort, så vil vi kunne se, at vi har fået fjernet alt den blå farve. Og vi har et hoved, der vi har kunne placere på en baggrund, som her er et bord. Faktisk forholdsvis simpelt ved hjælp af en effekt, en chroma key.